Jeg er leder af et plejecenter, hvor vi har 51 beboere. Det ligger i Nakskov, og vi ligger under Lolland Kommune. I dag der skal vi så ud og besøge Sønderborg Kommune, hvor de arbejder med i sikre hænder, som vi også har gjort med de 4 parker, der ligger deri. Og der ved jeg, at de er ved at have noget spændende i forhold til faldparken. Og der skal jeg ned og snuse lidt rundt til, om der er nogle af de ting, som vi kan bruge til de ting, som vi arbejder med hos os i Lolland Kommune. Der er så sådan en liste her, man kan assistent, har vi gennemgået på samtlige vores borgere, hver især assistenterne. Hvor tit kører I? Vi kører 1 gang i måneden for 5 minutter. Ja. Hvis der så er nogle ændringer, så går vi selvfølgelig ind og overvejer, er der noget, der skal kigges på her, eller hvorfor har borgerne... Og der kan jeg se, at I har lavet det interessante schema der. Ja, yes. Men det er ligesom for at skabe et overblik over, hvornår det sidste blev snakket. Ja, jeg synes, det er rigtig fint. I forhold til fald, så har vi selv været udfordret i Lolland Kommune på, hvordan vi skulle gribe faldparken an. Og jeg kan se, at projektlederen i Sønderborg har lavet en fantastisk god opsætning på tavlen. Det gør, at det vil være mere tilgængeligt for mig at starte op, hvor vi er i dag. Ja, og hvad vil mening ved det? Ja, hvor tit ringer vi? Vi ringer jo gerne. En ting er det, at man ser det, og hvor simpelt man kan gøre tingene. En anden ting det er også at opleve et engageret medarbejdergruppe, men også at vi er sammen, hvor vi har samme udgangspunkt også til at kunne stille spørgsmål. Og man bliver altid beriget af at få stillet spørgsmål, og der kommer svar tilbage. Og nogle af tingene kan man jo godt sige er meget indlysende, men det er også rart en gang imellem at vide, at vi alle sammen er i samme båd, og vi står med mange af de samme udfordringer i vores hverdag for at kunne skabe den rette patientsikkerhed.